TI-Inspire kan bruges til at løse ligninger. Lad os kigge på eksemplet. 23 divideret med x minus 2 er lig med 17. Hvis jeg bare taster enter, så sker der ikke så meget. Ligningen står der bare. Men der er en funktion, der hedder solve. Hvis jeg taster solve, parentes, og jeg går lige op og henter ligningen ved at taste pil op, og trykke enter, og skriver x, så ved at TI-Inspire, at den skal løse ligningen med hensyn til x. Hvis jeg trykker enter, så får jeg løsning x lig med 57/17. Svaret er en brøk, og hvis jeg gerne vil have det som et decimaltal, så kan jeg taste pil op, trykke enter, hente løsningen ned, og trykke Ctrl Enter. Så får jeg løsning x lig med 3,35. Jeg kan også bruge solve til at løse en ligning som for eksempel 3y plus 4 er lig med 10, og jeg vil gerne løse ligningen med hensyn til y, så jeg taster y, og jeg får løsning y lig med 2. Et andet eksempel er en andengradsligning. Hvis jeg taster solve og skriver andengradsligning x i anden plus x minus 6 er lig med 0, og jeg gerne vil løse ligningen med hensyn til x, så jeg skriver x, taster enter, så får jeg to løsninger. At x enten lig med minus 3, eller x er lig med 2. Vi kigger på andengradsligning en gang til. Lad os nu sige, at vi ved fra opgaven, at vi kun har positive løsninger. Det vil sige, at x skal være større end eller lig med 0. Så kan vi tilføje en betingelse, så vi kun finder positive løsninger. Det gør vi ved at tilføje en lodret streg, som vi kan finde på tastaturet. Og så skriver vi x større end tegnet, lig med 0. Og det betyder, at x er større end eller lig med 0. Når jeg nu løser ligningen, så finder vi kun de positive løsninger, det vil sige de løsninger, der er større end 0. I det her tilfælde x lig med 2. Havde jeg ikke gjort det, og nu henter jeg lige ligningen, og jeg fjerner x større end lig med 0, så får jeg samtlige løsninger. Det vil sige, at der er en løsning, der hedder x lig med minus 3, eller x lig med 2. Lad os se, hvordan vi nu kan bruge TI-Inspire til at definere en funktion og bruge solve til at løse funktionen. Lad os kigge på funktionen f af x, og nu bruger jeg kolon lig med 2x plus 3. Nu har jeg defineret en funktion, der hedder f af x. Hvis jeg skriver f af x, så kan jeg se, at det giver 2x plus 3. Hvis jeg vil finde værdien i x lig med 1, så kunne jeg bare skrive f af 1, og så vil den indsætte værdien x lig med 1 og finde værdien for mig. Det er 5. Det svarer til 2 gange 1 plus 3, det er 5. Jeg kunne også for eksempel finde f af 7, det vil sige, at jeg sætter x lig med 7 og finder ud af, hvilken værdi det giver. Det giver 17. Det svarer til 2 gange 7, det er 14, plus 3, det er 17. Hvis nu jeg vil finde x, når jeg vidste, at f af x var lig med 17, så kan jeg bruge solve. Hvis jeg skriver solve, og jeg skriver min funktion f af x, der har værdien 17, og jeg gerne vil finde x, så skriver jeg x, solve, det vil sige løsligning f af x lig med 17, det vil sige finde hvor 2x plus 3 er lig med 17, og jeg trykker x og trykker enter, så finder jeg svaret x lig med 7. Lad os kigge på en anden funktion. Lad os kalde den g af x. Og lad os definere den med kolon lig med x i anden plus 2x minus 3. Hvis jeg solver og prøver at finde ud af, hvor g af x er lig med 0, jeg skriver solve g af x lig med 0, og jeg skal huske x, det vil sige, at jeg skal løse den med hensyn til x, og finde den x-værdi, hvor g af x er lig med 0, så finder jeg, at der er to løsninger. X er enten lig med minus 3, eller x er lig med 1. Hvis jeg på forhånd ved, at min funktion er begrænset, det vil sige for eksempel, at x kun kan være mellem 0 og 10, så kan jeg skrive en begrænsning med det samme. Jeg går lige op og henter min funktion med pil op-tasten,
Og den her gang, der skriver jeg lige en lodret streg, og skriver, at x er større end 0. Jeg skriver faktisk 0 mindre end x. Og jeg skriver, at det så også er mindre end 10. Så her har jeg skrevet, at x er mellem 0 og 10. Så nu ved TI-Inspire, at x kun kan have værdier mellem 0 og 10. Hvis jeg bruger solve, og finder ud af, hvor gx er lige med 0, og jeg skal huske at sætte komma x, så finder den nu kun løsninger, hvor x er mellem 0 og 10, og det vil sige, at x er lige med 1. Hvis jeg trykker på variabelknappen, så kan I se, at jeg har defineret en funktion, der hedder g. Hvis nu jeg arbejder videre og definerer en anden funktion, der hedder f af x, kolon lige med 2x plus 3, og jeg går op på variabelknappen, så kan jeg se, at der ligger en funktion, der hedder f, og der ligger en funktion, der hedder g. Hvis jeg fortryder, at jeg har defineret funktionen f, så kan jeg skrive delvar, delete variable, f. Så nu har TI-Inspire slettet funktionen f. Hvis jeg går op på variabelknappen igen, så ser jeg, at jeg kun har funktionen g tilbage.